Det her mand, som søndag gælder, det er kamp mod Lyngby her på Vejle Stadion. Det er en kamp mellem to formstærke hold. Hvordan ser du opgøret? Spændende kamp, hvor vi skal møde et hold, som har vundet 8 ud af de sidste 10 kampe. Spillet en uafgjort, tabt en. Udover det, så vi jo, hvor dygtige de var i går, hvor de så Esbjerg på galen 3-0. Et rigtig, rigtig godt hold, som har rigtig mange specielt gode offensive spillere. Så jeg ser frem til det med stor spænding. Men I kommer jo også med en sejr over Vestjylland på Superligaen i pokalen. Hvad er det, I kan byde ind med? Ja, men vi har jo også haft en rigtig god stime, og det, derfor er det vigtigt, at vi fastholder og troen på, at vi også kan slå Lyngby, og det skal vi, fordi det er jo en kamp, som vil gøre, at hvis vi får 3 point, jamen så er der rigtig langt ned til stregen, og i første omgang, der handler det om at konsolidere os i midten af rækken, i første omgang i hvert fald. Du har tidligere været ude og rose tilskueropbakningen, både her på Vejle Stadion og på udebane. Hvor vigtigt bliver opbakningen søndag, hvor vi møder et hold, der ligger side om side med os? Jamen det har jeg jo sagt før, at de har været fantastiske, og selv her i vores kamp mod Vestjylland, hvor der ikke var så mange mennesker, men hvor vores fans, de var mødt op, jamen der kunne vi høre dem hele tiden, og de betyder rigtig meget. Så jeg håber da, at der vil komme endnu flere, og vil råbe endnu højere, sådan at spillerne kan mærke den her ekstra 12. mand, som de er. Og så ved jeg jo også, at jo højere der bliver råbt, og jo mere der bliver jublet, jamen jo mere giver spillerne sig, og det er måske lige præcis det, der er afgørende, det er, at vi får de sidste 5%, som gør, at kampen kan tippe over til vores fordel.